Goddag og velkommen til en fantastisk film. Vi skal starte med at se Herman Mofa. Det væger sig lige røven på mig. Nu skifter vi til mig. Så skal I se mig genere Herman Mofa ved at kaste en molotov ind i hans bevægelsesmønster. Herman Mofa bliver sendt ud i døden om lidt. Heldigvis skadede han lige et par fjender på vejen. Sådan. Ud med dig, Mofa. Random to headshots. Headshot. Vi ser, hvordan han døde. Ah, endnu en peryl. Combado. Yeah. Og den sidste. Boom. Headshot. Mit første ace. Jeg er simpelthen lykkelig, som I kan høre på mig. Så nok om mig. Hej.